I dag skal vi spørge svendborgenserne om, hvad de synes om flygtningesagen. Hvad er din holdning til flygtningesituationen? Ganske forfærdeligt. Kort og godt. Ganske forfærdeligt. Okay. Tror du, det vil ændre Svendborg på en positiv eller negativ måde, hvis der kommer mange flygtninge hertil? Jeg tror, vi skal hjælpe dem bedre ved at gøre det dernede. Og vil du have noget imod, hvis der kommer rigtig mange flygtninge til Svendborg? Nej, hvis bare vi hjælper dem rigtigt. Og nu kommer jeg så meget i Grækenland, men ikke der, hvor de er. Men jeg hører jo om det. Så der synes jeg, det er ganske forfærdeligt, for de kan jo ikke hjælpe dem. Så vi bør hjælpe mere. Det er min holdning. Hvad er din holdning til den nuværende flygtningesituation? Hvad er min holdning? Jeg synes, der er for mange af dem, men stadigvæk så er det jo synd for dem. Jeg kan godt se, at vi skal have nogen, men jeg synes, det er lige overkanten måske. Tror du, det vil ændre Svendborg på en positiv eller negativ måde, hvis der kommer rigtig mange flygtninge hertil? Det kommer an på borgerne jo. Men jeg håber, det bliver positivt. For vi skal jo alle sammen have nogen. Vil du have noget imod, hvis der kommer rigtig mange flygtninge til Svendborg? Hvad er rigtig mange? Det er jo et vidt ord. Men alt for mange vil jeg ikke synes om. 3.000. Det tror jeg faktisk er for mange til Svendborg. Hvorfor? Jeg tror ikke, vi kan rumme så mange mennesker i den lille by her. Vi har jo egentlig masser af arbejdsløse unge mennesker i forvejen og alt muligt. Hvad skal de så lave? Der kan ikke være arbejde til os alle sammen, og hvor skal de være henne? Tak for din tid. Hvad er din holdning til den nuværende flygtningesituation? Jeg synes godt, at ministerne kunne gøre noget ved det, i forhold til, at de kunne godt have set det komme. Og så burde de have en nødplan, hvor de ligesom kunne reagere på det. Og at man som i EU må samarbejde lidt bedre, end de har gjort, om at fordele det, så der kan blive lidt bedre hjælp. Ja. Tror du, det vil have en negativ eller positiv ændring, hvis der kommer, lad os sige, 300 flygtninge til Svendborg? Det kunne have en negativ effekt, hvis ikke der var et ordentligt program, de kunne møde op til. Det kan også have en rigtig positiv effekt på mange menneskers liv. De mennesker, som så vil kunne møde op og få en plads. Det tror jeg vil, at hvis Danmark var villig til det og havde en god plan, så tror jeg, at det kunne ende rigtig godt. Vil du have noget imod, hvis der kommer flygtninge til Svendborg? Nej. Eller jo, det vil jeg, men det er så også kun fordi, at Svendborg, jeg synes ikke, at Svendborg reagerer særlig godt på den slags, og der bliver ikke lagt nok penge til siden til de mennesker, som kommer. Og derfor vil jeg tro, at de bare vil havne og sidde stille i en periode. Og det synes jeg ikke er godt. Det kunne være anderledes, og det vil jeg ikke have noget imod, det ville være. Ja. Tak for din tid. Hvad er din holdning til den nuværende flygtningesituation? Så min holdning det er, at man burde hjælpe dem, der kommer til landet, altså specielt dem, der har familierne og de små børn, der heller ikke har flygtet fra krig og død. Så ja. Du synes, vi skal hjælpe dem? Ja, selvfølgelig. Okay. Tror du, det vil ændre Svendborg på en positiv eller negativ måde, hvis der kommer, lad os sige, 300 flygtninge hertil? Ja, så hvis der kommer mange flygtninge til, i Danmark, så er det ikke så mange i forhold til mange andre lande. Der er over flere 10.000 flygtninge, så jeg tror ikke, det burde være noget problem at modtage 300 flygtninge på et sted. Ja. Vil du have noget imod, hvis der kommer mange flygtninge til Svendborg? Nej, man skal bare prøve at hjælpe dem på en mulig vis måde, så det skal ikke være noget problem. Så. Der er mange andre steder, der har større problemer, end det vi har her. Ja. Tak for din tid.